sige, at jeg tænker over tanken. Og det, jeg tænker over tanken, det er det, jeg opfatter som filosofisk. Den der følelse af at være... ikke at være i nogen boks. Og den eneste boks, man befinder sig i, når man observerer, det er den boks, hvor alle boksene er i. Det vil sige, det der med at have overblikket. Det der, man kunne se, hvor alle andre er, alle grupperinger. Det minder meget om det møgrekort, jeg har lavet, der hedder formskifter. Formskifterne er også den her, der kan... der er god socialt med de fleste klikker og grupperinger. Men stadigvæk har en ensom følelse i at føle sig udenfor. Fordi man passer ind alle steder, samtidig man ikke rigtig passer ind i nogen. Det er den her følelse, det er at kunne tænke over tanken, og kunne tænke ud af boksen. For at være i en boks, hvor man tænker over alle tankerne. Og lige nu er det jo så meta, at jeg tænker over, at jeg tænker over boksen, hvor at man tænker over boksene. Det blev abstrakt. Men på den måde, så er det jo... det er fascinerende det der med, det altid fascinerede mig rigtig meget, det her med, at tanker ikke har en begrænsning. Og det har de så alligevel, det der er så syret ved det. Det har det sådan, at det ikke har det. Det er jo nok det, der betyder, at det ikke har det. Det er, at man kan skabe en begrænsning. Det er jo et tegn på, at man kan skabe hvad som helst, så kan man også skabe begrænsninger. Samtidig med, at man kan skabe, så der ikke er nogen begrænsninger. Jeg kan godt høre, at det bliver kringlet. Det minder mig om en gamle yndlingsfilm, der hedder Waking Life. Måske nogle af jer har set den, måske ikke. Waking Life er en super fascinerende film, og til dem, der ikke har set den, hvis I godt kan lide filosofiske tanker og filosofiske perspektiver, så er Waking Life helt klart anbefalet. Waking Life handler egentlig om en masse folk. Der er en fyr, der møder ham på sin vej. Han er ikke rigtig sikker på, om han er vågen, om han sover. Nu skal jeg lige holde øje med det, fordi jeg kører bil her. Han ved ikke helt, om han sover, eller om han er vågen, og så møder han alle de her mennesker, der fortæller ham alt muligt i forhold til filosofi, i forhold til filosofiske spørgsmål og tanker. Og selv multitasking, køre bil, og det har aldrig været min stærke side. Men nej, Waking Life, super god film, se den. Jeg er svært ved at forklare, hvad den handler om. Det handler bare om en fyr, der snakker med en masse mennesker. Og der er et rigtig, rigtig fascinerende klip deri, synes jeg. Hvor ham, vores hovedperson, han render ind i en kvinde. Nede i en undergrund, eller som på vej ned til en metro, agtigt. Og der går det op for ham, eller går ikke op for ham, han har lige snakket med en omkring det her med at drømme, og han ved godt, at han drømmer på det her tidspunkt. Og han snakker om den her... den her søvn, den her drøm, hvor man er... bevidst. Drøm, hvor man er bevidst om, at man drømmer. Han sidder og stiller spørgsmål, og de sidder og snakker. Han sidder og snakker med den her kvinde her. Det hele er meget, meget abstrakt deri. Til sidst, det hele det er spillet med skuespillere, men så er det tegnet ovenpå. Det vil sige, at det får det her super drømmelige, ustabile... altså, der er ikke noget, der er ikke nogen faste former. Så meget syret det hele. Han sidder og snakker med en kvinde her omkring det at drømme, og hvor syret det egentlig er for ham, at han godt ved, at han i virkeligheden snakker med sig selv, den her kvinde, men alligevel så er hun en karakter, og alligevel svarer hun, og han får alt det her viden fra den her kvinde af, som han siger jo, at han ved ikke. Han vidste ikke de ting, hun sagde, men alligevel så må han jo vide det, siden at den her kvinde er en karakter i hans hoved. Så må han jo vide alt det her information.
og han føler hele tiden, at han lærer noget. Selvom det egentlig er ham selv, han snakker med, selvom den er kvinde. Og alligevel, når han begynder at stille spørgsmål til hende omkring det her, så er det som om, hun kører på en autopilot. Hun snakker. Snakker udenom det her med at være en del af søvn, som om at søvn holder sig selv i gang, selvom han godt ved, at man skulle tro, at når man ved, at man drømmer, så har man fuld kontrol, men alligevel kører der en tidslinje af en art i drømmen. Og jeg ved ikke, om I har prøvet det. Jeg har også prøvet det. Det her med at være bevidst om, man drømmer i en drøm. Og alligevel så udspiller scenariet sig i drømmene, hvor det stadigvæk ikke føles, som om det er under kontrol. Det er en meget, meget syret følelse. Og det er underligt, hvilket plan hjernen arbejder på der. Jeg tænker, det man lige må få snærten af på det tidspunkt, det er jo ens bevidste jeg og ens underbevidste jeg. Hvor det underbevidste jeg prøver at holde illusionen op, at det er underbevidst. Hvor at det bevidste jeg prøver at overbevise det underbevidste jeg om, at man godt er klar over, at det eksisterer. Ja. Velkommen til mit hoved. Altså, det er sådan det kører ret tit. Men det er spændende det her med tanker, hvor kommer de fra, og ja, altså, da jeg var yngre, der troede jeg rigtig meget på, og det ved jeg ikke, det gør jeg måske også stadig et eller andet sted, altså, men det her med, jeg havde et billede af den her fælles bevidsthed. Jeg havde den her idé om, at vi alle sammen er fragmenter af den samme bevidsthed. Og jeg hørte det her, som Carl Sagan siger til, at I kender Carl Sagan, så er han han er noget filosofisk at høre på, men han er en videnskabsmand her. Det kan man selvfølgelig godt være filosofisk alligevel. Men han siger det her: We are not in the universe. We are the universe starting to discover itself. Så for jeg ikke forstår, det betyder, at vi er ikke i universet. Vi er universet, der begynder at genkende sig selv. Det er jo spændende, det der med, at ja, det er vi. Vi er, ja, og som han også siger, we are all stardust. Ja, så vi er alle sammen stjernestøv. Vi består af samme materiale, vi kommer fra det samme sted. Vi er alt, hvad du ser, alt, hvad du oplever, alt, hvad der er i eksistensen, er det samme, bare brudt op i fragmenter. Det der med den fælles bevidsthed. Hvis man ser universet som den fælles bevidsthed, den én organisme, så er vi bare små fragmenter af den her organisme, og det er derfor, der er de her fælles ting, der går igen, når man oplever, at det var sgu underligt. Det var lige det, jeg tænkte på, og nu sker det over det hele, agtigt. Ja. Så jeg troede på den fælles bevidsthed. Og det er også, det er faktisk også derfor, jeg tror, at man oplever sådan noget som déjà vu. Jeg synes, at déjà vu, det er en fascinerende ting. Altså, jeg har selvfølgelig, jeg er typen, der holder mig til, hvis jeg kan finde fact, så finder jeg fact. Altså, så går jeg efter det. Og déjà vu, det giver selvfølgelig mening, at man har lavet en test i forhold til en déjà vu. Man kan give folk et kunstigt déjà vu. Det lyder meget underligt, men det kan man. Det er noget med, at man kan synke. Grunden til, man oplever et déjà vu, det er, at man ser noget og oplever noget. Men lige det splitsekund der er underbevidstheden hurtigere end bevidstheden. Det vil sige, du ser noget, men det føles som om, du først registrerer, eller rent fysisk, der registrerer du først senere i din hjerne. Og da vi snakker millisekunder, eller endnu mindre det. Men derfor oplever vi det som om, at det er noget, vi har oplevet før.
Men jeg tror også, at déjà vu er, fordi vi nogle gange kommer i karambolage med en del af den fælles bevidsthed, som oplever noget, folk har oplevet. Jeg tror, det hele er en tidssløjfe af art, og jeg tror, at med det her, jeg tror på en slags tidstriangulering. Altså det her med, at ting sker, fordi at ting er sket meget, meget for mange, mange, mange år siden i helt andre generationer, eller sket lige et andet sted nu, og derfor stod det samme her, lidt sådan en butterfly-effekt. Og ting sker nu, fordi at det skal bruges i fremtiden. Jeg har det sådan en deterministisk overbevisning af, at alting har en mening, og når jeg siger alting, så mener jeg vitterligt alt. Alt har en mening. Ned til den mindste krumme, du taber, det er meningen. Det er sagt på engelsk, meant to be. Ja. Så skal jeg lige holde øje med her, når jeg kører. Men ja. Så mit frirum får vi tilbage. Vi kørte ud af en tangent. Mit frirum er bilen. Det har jeg fået lov til at tænke. Det har jeg fået lov til at... Det har jeg fået lov til lidt at forlade det der... Det menneskelige på sin vis. Det er her, jeg får lov til at ikke at skulle forholde mig til, hvad skal vi have til aftensmad, og hvad skal vi, alle de her ting her, alle de her dagligdagsrytmer. Hvilket er også fantastisk, fordi det er godt. Jeg føler det godt for sådan en som mig i hvert fald, at have nogle ting, der holder mig nede på jorden. Fordi jeg kan flyve meget langt væk, og faktisk en periode, var jeg, det var mest, og specielt, der er to stoffer, og havde et misbrug, der var jeg bange for, når jeg fløj væk. Og det lyder meget underligt for nogen, og nogen kan måske have det meget genkendeligt, men jeg var bange for at forsvinde helt. Jeg var bange for at flyve så langt væk, at jeg ikke kom tilbage igen i mig selv. Jeg var bange for at blive sindssyg, nok i bund og grund, vil man kalde det. Misforstanden i forhold til de her ting. Jeg var bange for at føle det for meget. Og der hjalp noget, min far han sagde. Han sagde, i stedet for at frygte den her måde at tænke på, i stedet for at være bange for at komme helt derud, så skal man værdsætte det. Man skal virkelig, virkelig værdsætte, at man kan komme helt derud. Man skal nok komme tilbage igen. Men nyd det. Nyd det, når du er derude. Fordi det er de her små gnister, de her små steder i eksistens, hvor man får lov til at komme helt derud, at man får lov til at tænke over tanken. Så nyd det. Vær ikke bange for at komme derud. Du kommer tilbage igen. Ikke? Så. Rigtig god dag. Jeg er, hvor jeg skal være nu. Og så håber der var lidt at tænke over. Hej.